Det er på tide. Skaf de penge, skaf de penge. Du ved mit hold har ventet længe, har ventet længe. Det er på tide. Skaf de penge, skaf de penge. Du ved mit hold har ventet længe, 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 har ventet længe. Det er tid til julehygler, julekleiner, kleiner. Det er tid til at lave nogle knæk og skaffe nogle kleiner, kleiner. Vi hostler hele dagen ligesom Steiner, Steiner. skal skaffe de penge til brug til mit Designer, designer. Hele holdet slukker telefon. Fuldt fokuseret, når vi er på mission, på mission. Altid sørg for at ikke komme i kontakt med nogen, kontakt med nogen. Hvis du bliver boostet, bliver det en dyr lektion, en dyr lektion. Der er altid gode penge i en villa. Det er jo for nemt i villaer og sådan noget. Det er alt for nemt. Hvis man har ordentligt brækjern, så når du åben på 2 sekunder. Men altså, det er guld, ikke? Man går efter i villaer. Men soveværelse, der ligger guldet. Det er på tide. Skaf de penge, skaf de penge. Du ved mit hold har ventet længe, har ventet længe. Det er på tide. Skaf de penge, skaf de penge. Du ved mit hold har ventet længe, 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 har ventet længe. Tror du det er for sjov, vi fylder tasker op? Tror du det er for sjov, vi har lidt svært ved at stoppe? Tror du det er for sjov, vi brækker lister af? Tror du det er for sjov, vi stjæler nat og dag? Du tænker sikkert, hvorfor bare ikke få et job? Mange drenge har prøvet, men det gav ikke nok. Tror du det er for sjov at gå på listefødder og være klar til stik hurtigt, hvis der er nogen du møder? Folk har det jo med at gemme det alle mulige mærkelige steder, så jeg kan sagtens finde på at kigge i tøjet. Og ja, for den sags skyld under hovedpuden og nede i skoene. Men soveværelse,